så kan vi endnu en gang byde på et meget spændende arrangement i High Vibration Center på Møn. Vi har jo haft meget glæde af, at Dennis Søndergaard, min gode ven Dennis, har vist sig at være en fantastisk kanal, et transemedium, som tillader andre eksistenser at anvende hans krop, når han går i transe. Det har vi haft nogle spændende oplevelser med. Vi har haft kontakt til en række væsener fra andre verdener, fra den ikke synlige verden, Kuan Yin, Lady Nada og en række andre. Men en af de mere specielle er en, der hedder Niham. Niham kommer fra den 13. dimension, og han har været en slags vejleder for os i, hvordan vi skulle gribe ting an. Han har også sammen med os lavet workshops, hvor han har forklaret, hvordan vi skulle udvikle telepatiske evner og andre ting. Og Niham fortæller os, at året 2010 har fået en overskrift, der hedder ikke tilknytning. Han siger, at på vores vej ud den femte dimension, som vi forhåbentlig kommer til at opleve efter år 2012, der er det vigtigt for os, at vi kan frigøre os fra den tredje dimension. Så han har lavet en aften, hvor han vil fortælle om, hvordan, hvilke teknikker der skal bruges, for at vi bedre kan frigøre os fra den tilknytning, vi har til den tredje dimension. Og det vil være i stand til at løfte os spirituelt, intellektuelt, fysisk til et højere plan. Vi kommer til at kalde denne aften for frigørelse fra den tredje dimension. Det, som Niham påpeger, er, at vi er meget tilknyttet forskellige ting, som begrænser os. Vi er for eksempel tilknyttet andres meninger. Det betyder, at de ejer os. Hvis andre mennesker bestemmer, hvornår du skal være i godt humør, ved at rose dig eller give dig gaver, så er det altså noget, de bestemmer. Hvis de bestemmer, hvornår du skal være i dårlig humør, ved at kritisere dig, så er det altså dem, der ejer dit humør. Det skal vi gøre os fri af. Vi skal ikke være tilknyttet andres meninger og synspunkter. Vi må selvfølgelig meget gerne betragte dem og notere os dem, men vi behøver ikke at lade dem påvirke vores humør. En anden form for tilknytning er, at vi er tilknyttet vores egen del. Vi anskaffer os ting hele tiden. Vi er glade for at købe møbler, elektriske, elektroniske ting og meget andet. Vi tilknytter os disse ting, og det er vores egen del, vi sætter pris på. Og det er der sådan set ikke noget galt i. Vi skal bare være klar til at kunne give slip på det, når tiden er inde, og sige, det har været en sjov ting at have, men det er ikke nødvendigt for at leve. Din værdi som menneske må ikke være baseret på din egen del. Du må ikke have en værdi, fordi du har mange penge i banken, eller kører en større bil, eller har et større hus, eller på anden måde skiller dig ud fra mængden. Din værdi skal være i det, du er som menneske. Det vil sige dine attityder, dine overbevisninger, dine holdninger. Den person, som du er bag det fysiske, den skal du have som værdi. Hvis du til eksempel arbejder i et firma, hvor at du er noget særligt, fordi chefen hele tiden fremhæver dig, så er din værdi baseret på det. Hvad nu, hvis den chef forlader firmaet, og der er ikke længere nogen, der fremhæver dig, så mister du din værdi, for den var baseret på noget udefrakommende. Vi skal altså ikke være så tilknyttet til andres meninger, andres synspunkter. Heller ikke at lægge vores værdi i genstande eller ejendele. Og den sidste ting, som Niham påpeger, er, du må heller ikke være for tilknyttet til den person, du tror, du er. Han understreger, at vi er ikke det, vi tror, vi er. Hvis du kigger dig i spejlet, så kan du næppe se dig selv. Du kan højst se den opgave, du har valgt i det her liv, men du er langt mere end det. Du er en sammensætning af alt, hvad du har været igennem mange liv. Og alle disse ting er den, som du i den virkelige verden er. Ikke i den fysiske verden, men i den virkelige verden, der er du et meget, meget større væsen, end du selv er klar over. Og du skal altså, for at komme fri af den tredje dimension, begynde at opfatte dig selv som et væsen, der eksisterer på mange planer, og som kan gøre sig fri af de forskellige planer, og derved være et uafhængigt væsen, uden tilknytning til hverken folks meninger, eller materielle ting, fysiske ting, men kunne frigøre dig. For det vil være en vigtig forudsætning for, at vi kan komme i den femte dimension uden problemer. Det vil Niham lære os på denne aften
nogle teknikker, hvordan vi gør det. Så der er noget at glæde dig til.